Ja, altså København har rigtige udfordringer, og det har de med klimatilpasning, skråstreg skybrud. De skal løses de udfordringer, og Københavns glimrende skybrudsplan siger også, at at lave grønne og blå områder, det er den billigste og mest hensigtsmæssige måde at håndtere skybrud. København har også reelle problemer med trængsel. Og hvis vi skal have alle de biler, der kører i dag og vil komme til at køre i fremtiden, så skal der bygges nogle nye veje, og så er det ikke sikkert, at byen bliver så behagelig at bo i længere. Og jeg tror, at en af grundene til, at København som storby ikke længere er et demografisk sort hul, som blandt andet også London var under de store epidemier, det er jo fordi, at vi har en by, der er til at leve i, og det er en god investering. Det tiltrækker skatteborgere, der betaler rigtig godt. Børnefamilierne flytter ikke længere ud i forstederne. Der er mange af de ældre, der flytter tilbage fra forstederne. Så det kan godt betale sig at lave en attraktiv by, og det er et valg, vi skal træffe. Vil vi have en seksporet vej, eller vil vi have en å med grønne områder, og så eventuelt en nedgravet vej, så vi stadig har mobiliteten? Det er et valg, vi skal træffe, og det skal vi bare gøre. En af de ting, jeg i hvert fald undrede mig over, når jeg så filmen, det var, at der blev talt meget om rivers. Altså i Danmark har vi en å, det er trods alt noget mindre skala. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan fortælle lidt om, hvad bliver det for en slags å, hvis den bliver fritlagt? Bliver det en lille bæk? Bliver det noget, der skal drives med elektricitet for at få lidt strøm på, eller hvordan? Jamen altså, jeg tror, at i forhold til filmen, hvis vi skal lægge sådan en københavnervinkel på den, så kan projektet minde en lille smule om Seoul, fordi som Eifa også siger, så er der ikke særlig meget vand i København. København er faktisk ikke anlagt ved en naturlig å eller flod. Det var et problem, og derfor så opdæmmede man Damhussøen og Embrugsø, og så førte man simpelthen åerne ind, og de blev til Ladegårdsåen. Der er ikke særlig meget vand, der bliver brug for, sandsynligvis hvis man skal lave en lidt større å i hvert fald, og genbruge noget vand i perioder, hvor der ikke er særlig meget nedbør. København har en målsætning om, at 30% af vandet i fremtiden er regnvandet. Det skal ikke ledes ned i kloakkerne, altså det skal afledes lokalt. Det kunne man oplagt lede hen til nogle af de her nye åer, man kunne åbne op, hvor Ladegårdsåen er den, vi snakker om i dag. Der er også forskellige andre muligheder. Der er en masse dræn i fundamenter osv., hvor man kunne hente vand fra, så der er mulighed for at hente noget vand, men det vil ikke blive en stor å. Og derfor vil den sandsynligvis også, lige meget hvor man så laver den, så vil den nok blive sådan en slags skrå ting, hvor man kan bruge siderne som et rekreativt område, men kapaciteten kan mangedobles under skybrud. Er der bekendt? Altså, nu er det, kommer den politikers svar, ikke? Hvis vi gør regnskabet op, for det har vi jo brugt ret meget tid på. Sidste gang, vi havde de her skybrud, der kostede det, altså det der officielt registrerede forsikringsselskaber, der hedder det, det hedder så et beløb, der hedder 6 milliarder. Det er rigtig mange penge. Vores samlede plan i forhold til skybrud, og vi kombinerer skybrud med noget af det andet klimatilpasning, vi har, der er det 3-4 milliarder. Så sådan rent samfundsøkonomisk er der også nogle fordele ved det her, og det skal vi altså huske på. Og når vi siger, at vi skal plante flere træer, så tyder jo alt på, at det bliver også varmere. En ting er, at det regner mere, det bliver også varmere. Det vil sige, at vi bliver nødt til at lave nogle beplantninger, der gør, at der kommer en naturlig skygge for at køle ned. Så der er rigtig mange elementer og mange greb i det, og det der er så fantastisk, hvis man har min kasket på og er grøn. Det betyder, at ved at plante det grønne og ved at gøre byen grønnere, så skaber vi også de tiltag, der skal til for at klimasikre København. Og nu skal vi til også at klimasikre hele Danmark, men nu tager vi bare vores københavnerkasket på. Så det er derfor, det er jo dejligt at være mig, fordi så får jeg både min grønne by, men jeg får også sikret den by, jeg bor i. Nu lyder det, som om I er helt og aldeles på linje hele vejen igen, men jeg har også lagt mærke til, at der er noget, der hedder Åben Åen på Facebook, hvor der er mange kommentarer, fordi jeg ved, det er rigtig, rigtig dyrt at lave åboulevardløsningen. Vi taler 2,3 milliarder, er det der omkring. Og så er der forslag om, at man måske kunne bruge Rantzausgade til at være vandløbsgaden i stedet for. Og jeg ved, Anders på Miljøpunkt Nørrebro er meget fortaler for den dyre åboulevardløsning. Og hvorfor er I imod det? Eller imod Rantzausgade? Jamen, altså på Miljøpunkt Nørrebro har vi arbejdet for at få åbnet en å i Rantzausgade i mange år.
Nu er kommunen blevet enige med os, og så er det vores opgave som miljøorganisation at tage et skridt længere og prøve at presse kommunen så langt vi nu kan. Jeg synes, at Rantzausgade, det er et rigtig fint projekt, som sådan et slags lille Amsterdam måske, altså sådan et butiksmiljø-agtigt med en kanal, et rigtigt bymiljø. Jeg kan ikke se, at det til gengæld helt kan få København derop, hvor det bliver en klimametropol. Det er simpelthen ikke ambitiøst og stort nok til det. Der skal også et eller andet endnu større projekt til, som jeg ser det. Og der er ikke altså det store projekt på Opelvart kan få en langt større klimatilpasningseffekt, både med hensyn til skybrud og også i forhold til nedkøling af byen og til de grønne områder. Så vi støtter selvfølgelig det i Rantzausgade, og vi mener faktisk, at man kan sagtens gøre begge ting. Det vil ikke være noget problem. Altså det vil sige både på Rantzausgade og Opelvart? Ja, hvorfor ikke? Altså det ville blive en kanal på Rantzausgade. Fanden med stoppe. Du flytter. Jeg håber aldrig, at Kofi Annan kommer og kalder København verdens grønneste by. Og jeg kan love jer for, at marker jeg mine ord, det vil aldrig nogensinde gøre lokalpolitikerne tilfredse. Det svarer bare til dengang, at København blev udnævnt til verdens bedste cykelby. Så skulle man tro, at de var tilfredse inde på Rådhuset. Nej, det er det ikke, fordi da folk begynder at cykle bedre i Amsterdam, så var det pludselig et problem for os i København. Ikke fordi cyklisterne havde det dårligt, de havde aldrig haft det bedre. Men fordi folk begyndte at cykle rigtig godt i Amsterdam, så var der nogen, der snakkede om, at vi var lidt længere ned på listen. Og så skulle vi pludselig bygge byen om igen, fordi det kunne jo ikke være rigtigt, at det var dårligt. Altså politikere er forfængelige af natur, og de kan simpelthen ikke holde ud, hvis man ryger ned på en liste. Og det er fuldstændig ligegyldigt, om den folkene i byen har det bedre eller dårligere. Hvis et folk i en anden by har det lidt bedre end os, så er det et kæmpe politisk problem. Og det er derfor, det er aldrig ambitiøst nok. Og hvis Kofi Annan kommer med sit lille, fjollede, grønne flag, så kan jeg love for, at det løser intet. Altså det vil kun gøre politikere endnu mere på hippet på, der skal være endnu mere grønt. Og det kan ikke gå hurtigt nok, og så skal vi have parker oven på tagen, og så skal vi have slyngplanter ned. Altså det stopper aldrig det her. Altså det er en uendelig proces. Ej, har du et svar på det? Ja, og prikken ud, så har vi også vedtaget, at vi skal være CO2-neutral i 2025. Så der er lidt mere til din samling. Men jeg vil også sige, det er jo også en holdning. Men ja, vi vil gerne være verdens bedste by, og det synes jeg er ambitiøst. Jeg vil også sige, at det er da fantastisk, at man, når man kommer ud og besøger andre C40-lande, vil gerne lege med København. Vi er den mindste by, man kan komme i nærheden af, når man snakker med C40, piger og drenge. Det er, hvad du lige skulle tælle, C40. Ja, C40, ja. Nå, prøv at bare for at gøre det, det er en stor organisation, sammenslutning af store byer. Megabyer snakker vi om, ikke? Godt. Vi skal ikke sådan bruge tid på det, men det er bare for at sige, de store byer, de store lande, de kigger på København og henter inspiration til at finde ud af, hvordan gør vi en by... Kan jeg ikke engang tale dansk, men nu skal jeg lige huske. Hvordan gør man vores by et sted, hvor det er rart at leve og bo og trives? Hvordan sikrer vi, at vi har det gode byliv? Og det kommer de til København og ser på, hvordan gør de det. De kigger på, hvordan vi bygger vores cykelstier. De ser på, hvordan vi kan få vores borgere til at tage cykling i stedet for at køre bil. Og vi har været uenige omkring, hvorvidt den ene skulle være der i Bad Åboulevarden eller Ramsøsgade, jeg vil sige. Det der er udfordring ved Åboulevarden, hvis vi skal bare være lidt uenige herovre på den her fløj, ikke? Det er den investering, der skal til for at lave den model, der bliver peget på med de borede tunneler, så bilerne kan køre ind under åen. Fordi hvis du 2,3 er ikke helt det, altså når jeg snakker med mine anlægsfolk, så siger de, at det bliver dyre, fordi det er dyre at lave den form for anlægsarbejde. Men en metrostation koster 1 milliard. Det er bare for at sige, hvis vi går tilbage til Seoul, hvad var det, der skulle til? Hvordan skulle vi begrænse trængslen? Det er, hvis man udbygger den kollektive trafik, hvis man gør det til højklasse. De snakkede om Bus Rabbit. Det er det, vi også siger, kalder sådan lidt aller for BRT. Altså de her busser, der kører hurtigt igennem. Vi skal jo investere i kollektiv infrastruktur. Vi skal investere i cykelinfrastruktur for at sikre, at vi kan mindske trængslen. Ellers er vi ikke uenige med Åboulevarden og miljøpunktet. Det er der, vi har haft vores diskussioner. Jeg mener ikke, at vi nødvendigvis skal smide så mange anlægskroner efter bilisterne,
Men jeg er sikker på, at vi skal nok kunne få enderne til at mødes, fordi det er et rigtig godt tiltag, rent klimatilpasningsmæssigt og regnvandsopsamling, så er det rigtig godt for København. Men bare lige for helt konkret at holde dig fast på, er du mest fortaler for åboulevardløsningen eller Rensovsgade-løsningen? Jeg er mest fortaler for den løsning, der gør, at jeg ikke skal investere 3 milliarder til bilisterne. Det vil sige Rensovsgade? Hvis man kan lave en model, der hedder, at vi ikke behøver at bore biltunnelerne i åboulevarden, så tager vi åboulevarden. For jeg vil gerne have den åbning af åen, fordi jeg skal bruge den til min skybrugsplan og min klimatilpasningsplan. Uanset hvad, så får københavnerne noget, der er grønt, og de får noget vand. Så den rekreative løsning ligger i begge gader. For mig handler det meget om, at jeg ikke skal investere 3 milliarder i nogle borede tunneler, som bilerne skal køre i. Der vil jeg hellere have, at vi omlægger trafikken på sådan en måde, at vi ikke skal investere i den type anlægsarbejde. Kommer I? Ja, altså, der er det, der vi arbejder jo inden for nogle rammer også, ikke? Og der var den her betalings- eller trængselsringsdebat, og vores projekt er på en måde et barn af det. Og på trods af, at vi også meget gerne så det, som Aifa her fortæller om, så har København også lige taget en beslutning om at gå videre med en havnetunnel, altså det, der hedder den østlige omfartsvej om København. Ikke? Så vil man lave en havnetunnel fra Nordhavn og ned igennem havnen og ud på Amager og alt muligt. Og så det tyder jo på, at København også i fremtiden vil satse på bilinfrastruktur. Det må vi se i øjnene, som altså selvom vi kan måske 28 milliarder. Ja, den koster 28 milliarder, ikke? Og så siger jeg bare, hvis man nu alligevel laver den her østlige omfartsvej, så vil man det være så vil det da være oplagt og bore en tunnel ind igennem byen, under Rådhuspladsen også, og ind på den havntunnel. Ikke? Det vil koste et par milliarder efter. Man har allerede tunnelboremaskinen, man vil ikke behøve at lukke Åboulevarden imens. Man vil ikke behøve at lukke H.C. Andersens Boulevard. Ikke? Og så har vi pludselig en Rådhusplads, en H.C. Andersens Boulevard, hvor at når turisterne kommer dertil, og de kommer alle sammen dertil, fordi det er de største turistattraktioner, så er der ikke længere en seksbordet vej. Så er der et grønt klimatilpasset byområde, ikke? Og det så er København en klimametropol. Det er det, vi skal. Så jeg kom lige i tanke om, jeg har fået at vide fra Copenhagen Docs, at der faktisk er